Jamen det har været en helt fantastisk ferie. Vi har både set havskildpadder og svømmet med dem, været på delfinsafari og dykket i korallerne, og det har bare været en kæmpe oplevelse. Og så har vi også været på bag facaden-tur, og det var bare rigtig godt. Fik lært en masse om de lokale og set, hvordan de boede, og set, hvordan de dyrker så mange grøntsager og frugter selv. Og så har vi også bare nydt rigtig godt af tjenere og alle dem, der har ville køre os rundt på hele øen, og der har bare været så god service hele vejen igennem. Det må man sige. Det har været rigtig, rigtig godt også med maden. Selvom vi var sådan lidt skeptiske med All Inclusive, fordi mange steder så er det bare det samme mad hele ferien. Men her det har bare været rigtig, rigtig mange forskellige retter hele ferien igennem, og det har bare været super godt alle sammen. Også selvom man måske er lidt kræsen med fisk og sådan noget, det har bare været helt kanon. Og så er de meget tro mod deres egen madkultur, så man har prøvet noget andet, end hvad man normalt ville prøve.